Jeg er Samuel ved Hatten, og i dag skal vi interviewe Allan Nikolajsen. Han er med i De Beskidte Helte. Hvorfor er du med i De Beskidte Helte? Jamen, grunden til, at jeg er med i De Beskidte Helte, det er fordi, at der kom for nogle år siden, kom der nogen ud med et kamera i vores firma, der skulle prøve at filme, og der var jeg så med i det. Så gik der nogle år, hvor vi ikke hørte noget, og så lige pludselig så kom der nogen ud og sagde, nu skulle vi lave De Beskidte Helte, og så var jeg en af dem. Og så sagde jeg ja, og så har jeg været med lige siden. Jeg arbejder i skadeservicebranchen, og det er alt muligt med vandskader og brandskader og døde mennesker, der bliver fundet, og alt det ulækre. Hvorfor drikker du så meget cola? Har du lagt mærke til, at jeg drikker meget cola, da? Ja. Jamen, jeg elsker cola. Cola, det er nok det bedste væske, man kan hælde i sig, tror jeg. Men er der så nogen grund til at drikke 2-3 liter hver dag på arbejdet? Jamen, det er fordi, jeg kun kan nå at drikke 2-3 liter. Hvis jeg kunne nå at drikke 6, så havde jeg gjort det. Hvorfor gider du at fjerne afføring fra andre? Hvorfor gider jeg at fjerne afføring fra andre? Jamen, det, for det første, så det er noget, jeg skal. Det er mit arbejde. Og når man først har... Jeg har jo 2 børn. Når man først har skiftet ble nogle gange, sådan en lorteblæ der, så er det sgu ikke så slemt mere. Så det er bare, at man holder vejret, og så fjerner man det puha, der nu er. Hvor meget betyder dine børn for dig? Mine børn, de betyder alt for mig. De betyder alt. Det er hele min verden. I får make-up på. Synes I, det er sjovt, at jeres far er med i fjernsynet? Okay. Nogle gange, altså... Jo, det er sjovt, og det er også sådan... Så går jeg rundt og blærer mig på min skole. Det er Emma på 9 år. Det er min store datter. Det var hende, der var min første. Okay. Og så er der en lille snegl mere, der hedder Sofie, men jeg ved ikke helt, hvor hun er henne af. Nej, hvor er du smuk. Kom her. Det er Sofie på 6. Ej, hvor er du fin. Så det er den mindste og den største. Sofie og Emma. Den mindste. Ja, det er du da. Jeg er mellem. Hvem er så den mindste? Ikke nogen. Så er hun nu skal. Så det, hold kæft, jeg er blevet smuk. Ja, så det er mine børn. Det var alt for denne gang, og jeg håber, I vil se mine videoer. Så ses vi næste gang i en af mine andre videoer. Ses! Peace. Sådan der.